Og nu nyhederne med Cecilie Bæk. 80 hjemløse er sat på gaden fra herberget En Varm Seng. Ifølge de ansatte skyldes det uduelig ledelse. Lige pludselig virker det, som om der ikke er styr på en skid, og det hele sejler rundt. Man kan ikke få fat i ens øverste leder. Velkommen til nyhederne lørdag den 18. juni. Omkring 80 hjemløse er sendt på gaden efter, at herberget En Varm Seng har drejet nøglen om. Herberget fik ellers masser af opmærksomhed og støttekroner, da det i vinter åbnede for at give ly til udenlandske hjemløse. Men nu er det slut, og det skyldes ifølge personalet en uduelig ledelse. På herberget En Varm Seng tog de ansatte i går en beslutning om at lukke og sende de hjemløse på gaden. Der var rigtig mange hjemløse, som var rigtig kede af det, og der var mange af dem, der begyndte at hive småpenge op af lommen og ville give os de her småpenge og sige, jamen hvis I får dem her, kan I så ikke holde åben. Personalet så ikke andre muligheder end at lukke det meget medieomtalte sted, efter deres løn udeblev den 1. juni, og at de siden ikke har kunne få kontakt til lederen April Chris. Jeg synes, det er så uprofessionelt, som noget overhovedet kan være, og jeg er ret sur over, at det har været. Sådan. Efter personalet forgæves forsøgte at få April Chris i tale, valgte de at gennemgå stedets papirer. Husleje, som ikke er blevet betalt, og noget varmeregning for drift for 3 måneder, som ikke er blevet betalt. Og en bunke ubetalte regninger gjorde dem bekymrede. Det hele sejler rundt. Man kan ikke få fat i ens øverste leder, og hun er nærmest bare som sunket i jorden, så bliver jeg sådan rigtig bekymret. TV2 har talt med flere, der bakker Nikolajs kritik op, blandt andet en daglig leder. Men April Chris afviser, at personalet ikke fik beskeden om den manglende løn. De burde have fået beskeden igennem en assistent. Men man kan ikke altid gøre folk tilfredse, og når du ligger og knokler rundt for at rejse de her midler, og der er kun mig til at gøre det, jamen så bliver jeg nødt til at prioritere min tid. Og min tid, den ligger der, hvor jeg kan rejse de her penge, så mine medarbejdere kan få deres løn, så vi kan få ro på fronten og gøre det og rejse os op en gang til. Og lederen afviser, at stedet har rod i økonomien. De udgifter, som der har været, som der har ligget, er blevet betalt. Når jeg har fået de regninger, så er de sendt i banken til betaling. Først i 6. slutningen af maj måned har vi ikke haft mulighed for det. Vi har ikke lagt skjul på det. Tilbage står nu nogle store tomme lokaler på Nørrebro, og de mange varme senge er blevet tomme senge. Man føler sig pisset på, rent ud sagt. Fordi man føler et eller andet sted, at alt ens arbejde, man har lagt i det, og alt energi, man får bare sparket benene væk under, så ryger det hele på jorden, og så det var det. Og lederen April Chris håber at skaffe nye penge til En Varm Seng, så herberget kan åbne igen efter sommeren.